Hej! Hej! Så har vi den 20. december og 4 dage til jul. Er jeg ved at være færdig med julegaverne? Fordi ja, ellers så hold lige øje, vi kommer med flere anbefalinger til nogle brætspil. Men lad os se, hvad vi skal finde i dag. Vi skal op i mussebussen! Mussesokken! Ja, mussesokken, ja, det er det, den hedder. Mussebussen. Lad os se. Vi... Det er... Ønsker at få udvidelser til. Og et spil, hvor vi tænker, der er ikke rigtig nogen udgivet udvidelser, så det skal vi... Det kunne vi godt tænke have. Os af. Ja. Jamen, jeg tror, det er en af de lidt svære. Ja, det er der er faktisk rigtig mange gode spil, som har udvidelser, så jeg tænker lidt... Men er det udvidelser, vi har, ja. Så det kan jo også godt være et spil, som der er udvidelser til, som vi ønsker udvidelser til. Så en udvidelse til udvidelsen? Nej. Det jeg mener, det er, at vi har grundspillet, men vi ikke har udvidelse. Ja, ja, lige præcis. Altså, det var det, som jeg tænkte. At et spil, der ikke har en udvidelse, som jeg tænker, det kunne være rigtig fedt, hvis man lavede en udvidelse til det. Nej, det er ikke sådan, jeg tænker. Nej, men vi ser, hvad det ender med. Du forstår mig, ikke? Nej, det gør jeg. Så følg med! Hej. Jamen, så er vi tilbage. Og jeg synes, det var en svær opgave, vi fik her. Rente havde lidt nemmere ved det. Så jeg tror faktisk, at vi er gået sådan lidt modsatrettet hinanden. Ja. Så ja, hvem er jeg skal starte? Du viser bare lidt. Ja. Jeg har taget det her spil, der hedder Patchwork. Og spillet handler om, at man skal sy en masse lapper sammen til et rigtig fint patchwork stykke. Sådan lidt et håndarbejdsspil, uden egentlig at... Man kan sagtens spille det, hvis man ikke kan tage med håndarbejde. Men der, hvor jeg tænker, det går rigtig fint, det er, fordi det her er et to-personers-spil. Og jeg synes faktisk, det er rigtig godt. Jeg synes, det er synd, at man kun kan sidde og spille to personer med. Jeg kunne faktisk godt se, at der er noget lidt mere interaktion, hvis man kunne være fire eller tre, det der. Så jeg savner lidt, at det her spil kommer som en udvidelse, hvor der kan være flere spillere med. Det synes jeg faktisk kunne være rigtig, rigtig sjovt. Jeg tror faktisk ikke, at der er en udvidelse i den retning. Så hvis der er, jeg kunne bestemme, så synes jeg, at der skal være en 4-personers udvidelse til det her spil. Fordi det er et rigtig godt spil. Det er et 2-personers spil, så hvis man tænker, at man godt kunne tænke sig at have et 2-personers spil, jamen, så er det her altså et rigtig godt spil. Men gerne udvidelse til 4 personer. Og det er et meget godt spil, så det er, hvad han hedder, Uwe Rosenberg, som er meget, meget kendt spiludvikler. Han har lavet rigtig mange spil. Han har blandt andet lavet Bonanza. Så hvis man støder på et Uwe Rosenberg-spil, så er der næsten garanti for et rigtig godt spil. Så ja, det var min udvidelse. Ja, og jeg har jo så taget spørgsmålet på en helt anden måde. Jeg har set det som spil, der er udvidelser til, hvor jeg ønsker mig udvidelser til. Så det er ikke, hvor jeg tænker, at der skal opfindes en udvidelse. Nej. Jeg kan rigtig godt lide Azul, og jeg vil rigtig gerne have udvidelserne til Azul. Jeg kunne rigtig godt tænke mig den med chokolade, jeg lige har set, de er kommet med, som ja. Sådan special edition-agtigt. Men der er også både med glasmusik, og ja, der er noget med en have og sådan noget. Men vi har den her originalen, eller starten om, eller hvad vi kalder den, ikke? Grundspillet. Grundspillet, ja. Og så har vi pavillon. Men til pavillon har vi også en udvidelse til. Ja. Så jeg kunne egentlig bare godt tænke mig alle Azul-spil, men især den med chokolade, synes jeg altså ser ret god. Den kan jeg godt lide. Og det er fordi, jeg ser lidt som, at nu den her, den viste slet ikke eksisterede, før jeg så den på Kreta og købte den der. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig at se de forskellige muligheder for opbygning og tjenpoint. Jeg kan godt lide puzzle game. Og nu er patchwork også en form for det, jo ikke? Jo. Men jeg synes, det er fedt, at man kan bygge noget eller lave et brætspil, der ligger lidt inden for samme genre og samme design og samme udgangspunkt. Men alligevel er forskellige. Ja. Så ja, jeg vil rigtig gerne have flere Azul-spil og flere af deres udvidelser og udvidelser til udvidelser, eller hvad vi kalder de her, hvad vi lige kalder om det.
Det er det, jeg har valgt. Ja. Og det er det, jeg har bestået. Og man kan så sige, hvis jeg skulle gå ned ad samme sti som dig, jamen, så har vi jo faktisk de her Disney Villains, ja, som faktisk er rigtig gode udvidelser. Og det fede ved dem er jo, og det fortalte vi i den tidlige afsnit, det er det her med, at man faktisk kan spille udvidelserne alene. Det gør man også her i Azul. Ja, men altså, mange gange er det bygget op sådan, så man skal have grundspil. Men det er bare for at sige, at det, ja, men de kan også spilles alene. Det kan de. Men det er rart at starte med grundspil. Så det er lidt, hvis jeg sådan skulle ned og af den samme stil. Men der stil har vi jo alle ved. Ja, men vi har ikke Marvel, og vi har heller ikke Star Wars. Nå, så hvis det var, så kunne man jo prøve at påkøbe dem og prøve at spille dem. Ja. Men ja, det var. Og hvis jeg skulle gå ned af stien ved dig, ja, så kunne jeg rigtig godt tænke mig, at man kunne få en udvidelse til, Fungi. Ja, Fungi. Ja, ja, det var faktisk også en overvejelse, jeg havde. Ja. For det er også et to-personers spil, hvor man, ja, skal samle svampe. Ja. Og på den måde score en masse på. Jeg tror faktisk, vi har fortalt om det i et afsnit. Ja, det tror jeg. Var det ikke den, du viste frem til to-personers spil? Det kunne godt. Der er så mange spil. Prøv lige at kigge igennem alle vores julekalenderafsnit igennem og se, om du kan skrive, hvilket duo-spil vi har valgt. Ja, så prøv at skrive, og så skriver du det lige her. Eller var det et tema? Ja. Der har været så mange spil, vi har også kommet ret mange spil igennem. Er der nogen af jer, der kan huske det? Har vi snakket om Fungi? Skriv det her ned. Men det er i hvert fald svampespil, ja. Men ja, det er også et rigtig godt spil. Ja. Ah, men der er så mange gode spil. Ja, det så, er altså. Og følg med i morgen, fordi der kommer der endnu flere spil. Det bliver vildt. Det er godt. Jamen, tak fordi I kiggede med. Hej. Hej.